Sådan, jeg går ind og åbner en kniv til mig. Nej, Klitter, nu åbner jeg altså lige en kniv til mig. Åh, jeg bruger lige min anden is på ski også. Det er den her knivcase. Close enough. Se, så når man har fået sådan nogle dårlige nogle, så har man lyst til bare at bruge resten, kan man ikke det? Ja. Skal ikke bare gøre det? Det der, det siger du bare ikke, Klitter, din fucking bitch, nu var kun sandstorm, så. Og den er bare under en halv øje hver. Det er det dårligste statue, du kan få. Og sådan well-worn. Ja. Jeg unboxer lige kniv, Riz! Nej! 100p! What? En vanilla god knife! What the fuck? No kidding, mate! Jeg sad lige og åbnede bare sådan 13 cases eller sådan noget, så får jeg en fucking god knife!